Denne video er produceret af 3tilbud.dk. Her kan du nemt og gratis indhente op til 3 uforpligtende tilbud på byggeopgaver. Hvad koster hulmursisolering? Hvis du overvejer at få lavet hulmursisolering på dit hus, er det godt at have en idé om prisniveauet, inden du vælger en autoriseret isolatør. Prisen afhænger af husets størrelse, fordi man typisk betaler en pris per kvadratmeter. Husets alder har også en væsentlig betydning. Hvis man tager udgangspunkt i et hus, der ikke er ældre end 50 år og rummer 75 kvadratmeter hulmur, ligger prisen på ca. 150-160 kroner per kvadratmeter. Ønsker du at få gode priser på hulmursisolering, er der dog kun én vej frem, og det er at få fat i en lang række tilbud. Ved at indhente tilbud fra flere firmaer, har du bedre mulighed for at vurdere dine muligheder og udvælge den bedste til opgaven. Det kan du f.eks. gøre ved at besøge 3tilbud.dk og bede os om at indhente tilbud for dig. Denne service er helt gratis.